Årets optimist er blevet kåret i aften ved et show i København, og hun hedder Søs Egin. Årets optimist blev for første gang kåret sidste år, og målet med showet er at hylde mennesker, der har trodset modgang med optimisme og er kommet ud på den anden side. Og Lisbeth Davidsen har været med til det her show og har fanget årets optimist. Jeg er nemlig blandt optimister, Anders, og det er jo sådan nogen, der er påkrævet i denne verden, og sådan nogen som du og jeg altid fortæller om storme, oversvømmelser og politiske kriser. Det er i hvert fald budskabet herfra i aften, det er, vi bliver også nødt til at have nogle af de mennesker frem i lyset, som på trods af alt det dårlige, der sker, stadigvæk bevarer optimismen. Og sådan en er skuespilleren Søs Egin, som vi står med her. Tillykke med det, Søs. Du er årets optimist. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg er virkelig rørt og stolt og glad lige præcis for den pris, fordi det handler om livsindstilling, og det handler om at tro på det umulige. Og jamen, jeg er dybt taknemmelig, vil jeg bare sige. Og prøv at se, hvor fin den er. Det er nemlig her, din fine pris står, og det er Henrik Mathiasen ved siden af dig, som har taget initiativet. Henrik, du holder foredrag om det at være optimist for at hjælpe folk videre i livet. Hvad er det, du tænker, at det skal give folk? Det skal give folk, det er jo alle mennesker i verden oplever modgang fra tid til anden. Og hvor der er den måde, som man trodser modgangen på, den vælger vi jo selv. Nogle de står helt op i banen og synes, det her det er noget skidt. Men man kan også godt gå optimistisk til værks, som jeg synes egentlig har gjort. Når man oplever noget modgang, anerkender det. Det der var ikke så smart. Men hvad kan jeg gøre ved det? Og så sætte handling bag ordene. Og det er det, vi har hyldet en masse spændende mennesker i dag, som har trods af den modgang her, som mange af dem har gjort det med, hvor de også hjælper andre mennesker. Det gør helt fantastisk. Og så selvfølgelig Søs her, som er jo årets optimist. Den overordnede optimist for en super seje kamp. Lige nu, der står hun og hoster, og posen er faktisk virkelig forkølet, så det er jo også ret optimistisk at stille op her i aften, Søs. Men må jeg lige høre dig? Føler du dig inderst inde selv som en optimist? Ja, det kan du tro, og du har fuldstændig ret, Henrik, at den der livsindstilling, at livet er jo et vilkår, og man får de udfordringer, man kan klare. Det lyder altså lidt gajol-æske-agtigt, men jeg kan love dig for, at jeg kan sætte væk bag ordene, for jeg har prøvet rigtig meget. Men som min gode veninde, Pernille Højmark, ville have sagt, det går tit godt. For det gør det jo. Det går jo mest godt, ikke også? Men hvis man har sådan lidt pessimistiske tendenser, så vil man jo indvende, at det er kun de lalleglade. Det er kun dem, der sådan bilder sig et eller andet ind, at der i virkeligheden er optimister, fordi at det er kun os kloge, der er de rigtige, altså også pessimister, der er kloge. Hvad siger du til den indvending? Det kan, jeg ved godt, at det kan være simpelthen så knaldirriterende at høre på optimisme og på med vand, når du skal se, men hvad er alternativet? Jeg synes, det er, så skal man sætte sig hen i et hjørne, så ligesom at sige, hvorfor mig? Hvorfor siger man ikke? Hvorfor ikke? Altså, det var Karen Blixen, der skrev en bog om skibsforlis, hvor der lige præcis er en, der råber, hvorfor lige mig? Og så er der en, der råber, hvorfor ikke? Og med den indstilling, så er man jo ikke et offer for livet, men når man siger, hvorfor ikke, så er det fordi, så man skulle kampen op og siger, okay, så gør vi noget ved det. Henrik, hvad håber du at få danskerne til at forstå af din lille egen kampagne for optimisme? Jamen, det jeg håber på, det er med alle de her inspirerende historier, at de kan hjælpe Danmark derude, når man oplever et eller andet modgang. Fordi vi bliver jo faktisk inspirerende af de her historier. Det er jo det rene eventyr. Der er jo ikke et eneste eventyr, hvor der ikke er noget modgang iblandt. Om det er klodshands, om det er snemand, der forelsker sig i en kakkelovn, eller om det er den grimme ælling, selvfølgelig det mest naturlige eksempel. Det er jo det her med, at der er andre mennesker derude, som oplever modgang. Ligesom hvis vi selv gør, hvad har de gjort, så kan vi inspirere folk til det, så vil jeg simpelthen være en rigtig glad mand. Så budskabet herfra, på med vanden, alle pessimister. Det går tit godt.